biangreb, gasbomber. Vidste du, at man kan træne en lille bi til at flyve hen med noget gas og dræbe sine fjender? Hvornår gjorde de det? Det gjorde de i 1. verdenskrig. Jeg tror ikke helt på det, Tom. Jo, bare se her i Valiant Hearts The Great War. Ubisoft har benyttet deres UbiArt spilmotor, de også anvendt til de nyeste Rayman-spil, til at lave et smukt 2D-spil om 1. verdenskrig. Kan der opstå skønhed i de mudrede skyttegrave? The Germans held their position. The mission was a failure. Der har ikke været så mange spil om 1. verdenskrig, på trods af hvor stor betydning begivenheden har haft for Europa og resten af verden. Jeg tænker lidt, det er den langsomme krigsførsel, der måske ikke så godt kan oversættes til et actionspil. Det er nok også det samme, Ubisoft har tænkt, da de lavede Valiant Hearts The Great War, for de har valgt at lave om til en puzzle-platformer. Det første, man bemærker ved Valiant Hearts, er den smukke grafiske stil, der får god mulighed for at skinne igennem med Ubisofts spilmotor. Den veludførte artstyle bliver godt suppleret med en lyd af menneskestøj og maskinlyde, der passer til, hvor du befinder dig. Når du går ind i menuerne for at læse om historiske fakta om tilstanden under den forfærdelige krig, så spiller der en lille sørgelig klavermelodi. Der er det hele taget en fin, beskeden, men yderst helstøbt præsentation. Valiant Hearts er en puzzle-platformer, der udspiller sig under 1. verdenskrig. Rent funktionelt er der større fokus på puzzles frem for platformen, men de gåder, der skal løses, bliver aldrig særlig kompliceret. Det drejer sig mest om at skaffe særlige objekter til bestemte personer og kaste med ting, der kan påvirke andre genstande. Der er en fin fremdrift, der man aldrig sidder fast til i lang tid i gangen og hurtigt bevæger sig videre til næste historiebid. Historien i Valiant Hearts er selvfølgelig baseret på 1. verdenskrig, men handlingen er inspireret af private breve, der blev sendt til og fra fronten imellem familiemedlemmer. Fortællingen er spredt over 4 personer, du skifter imellem undervejs. Deres personlige historie er flettet sammen, så de støder løbende på hinanden igennem krigens forløb. Historien starter i 1914, hvor Frankrig deporterer lokale tyske statsborgere. Det splitter blandt andet en lille familie, hvor svigersønnen Karl skal hjem for at kæmpe for kejser Wilhelm den anden, og faren Emil drager i krig for at forsvare Frankrig. Du kommer omkring forskellige punkter på fronten, imens den langsomt bevæger sig længere ind i Frankrig fra 1914 til 1917. De 4 hovedpersoner oplever både de udbombede byer, slagmarken og fangelejre, der alle påvirker gameplayet på hver deres måde. I byerne gælder det i højere grad om at løse små gåder for at komme omkring, så man kan få genstande, der kan løse flere gåder osv. På slagmarken gælder det mere om at bevæge sig fremad og kaste med sten og granater og undgå dødbringende geværild, gas og bomber. 21st, 1916. Winter had descended on the front. After joining back up with the army, Emil and Freddy were stationed near Verdun, suffering like many others from. Spillet er på den ene side tæt forbundet med den historiske og tragiske begivenhed 1. verdenskrig, med historiske billeder og faktuelle oplysninger om forholdene i skyttegravene, og på den anden side en lidt fjollet og overdrevet handling, der både manifesterer sig i små komiske momenter i historien og de overdrevne krigsmaskiner, som befinder sig på slagmarken. Jeg synes personligt ikke, det mixer særlig godt. I stedet vil jeg hellere have haft en mere seriøs stemning, der fokuserede på tab og smerte forbundet med krig. Så vil de personlige historier også få mere pondus. Jeg bryder mig ikke særlig meget om den mærkelige blanding mellem historiske fakta og humor. Spillets gåder måtte altså også gerne være lidt sværere. Til gengæld er det et behageligt lille spil at sidde og hygge sig med, og stilen er rigtig lækker, og så kunne det også godt være, at man kunne lære noget ekstra om 1. verdenskrig. What?